Fremtidens arbejdskraft kommer fra nutidens unge, der er især efterspørgsel på dygtige og engagerede folk med en håndværksmæssig uddannelse. Mit navn er Lars Bro. Jeg har startet Lars Bro Rustforståel for 22 år siden. Vi laver alt inden for rustforståel. Vi har på nuværende tidspunkt 13 lærlinge, hvor er de to er med industriteknikere, resten er kleinsmede. En god lærling for mit firma, det er en ung, engageret dreng eller pige, der kan finde ud af at komme op om morgenen og passe sit arbejde. For os er lærlingen en langsigtet investering. Vi er konstant i markedet for at lede efter folk, der kan bruge deres hoved og deres hænder. Men det er ikke kun for mig, det er en langsigtet investering. Det er også for selve lærlingen. For jeg kan næsten garantere, at når de er færdige, så har de et arbejde.